Jeg er solidarisk med alle ordentlige mennesker, og så er jeg især i den grad solidarisk med mine nærmeste. Der må jeg 100% lojal overfor. Og med mine nærmeste, der mener jeg det, også det lokalsamfund, jeg bor i. Det er ikke bare min nærmeste familie, selvfølgelig er de første prioriteten, men herude i det bitte samfund, jeg lever i, det er vi afhængige af hinanden. Og derfor er jeg solidarisk med dem, kalder jeg mine nærmeste. De hjemløse. Helt klart. Det vil jeg mene. Mine børn. Ellers så ved jeg det ikke rigtigt. Altså, jeg kan sige, dem jeg ikke er solidarisk med, altså, dem jeg ikke er solidarisk med, det er bureaukrater. Jeg hader bureaukrater. Jeg er ikke solidarisk med snobbede mennesker. Altså, og jeg er ikke solidarisk med dem, der har raget til sig. Hvem er så tilbage? Ja, så kan man sige, det der så er tilbage, det er vel resten af befolkningen. Altså, så jeg føler en særlig forpligtelse til at være solidarisk med dem, som vi plejer at kalde de svage. Men det er jo fordi, at jeg er committed til tanken om, at alle skal have lige muligheder for alle. Ikke? Og når jeg taler lige muligheder for alle, så taler jeg jo også om en social ballast, som mange af de såkaldt socialt svage bærer med sig, og som jeg mener altså også er et samfundsansvar at gøre kål på. Ikke? Men den måde, vores samfund i den vestlige verden har bevæget sig fremad de sidste mange år, der har det været liberalismen og det frie marked og individets ret til dit og datter dut, som har været fremherskende, og det forstår jeg bare ikke. Jeg synes, at det er fællesskabet, der er det vigtige. Jeg kan ikke se, hvordan jeg kan have det godt, hvis nogle andre mennesker har det at pommeren til. Jeg har virkelig den følelse af, at vi er nødt til, og det er et fælles ansvar, at alle mennesker har det godt. Jeg tænker, det ville være godt at hjælpe dem, der er i krig. Jeg synes godt, at jeg synes, det ville være godt at hjælpe dem, som flygtninge og sådan, som flygter fra krige, hjælpe dem til at få et ordentligt liv. Og synes jeg, at jeg er solidarisk med hjemløse. Jeg vil ønske nogle gange, at jeg bare havde en hel masse penge, så jeg kunne bare give dem en hel masse penge. Og så kunne de få deres ordentligt liv og sådan noget. Særligt de svage, selvfølgelig, som har brug for hjælp, så er jeg solidarisk. Jeg har nok overskud til at tro, at det kan give noget. Livet skal være igennem at give, og ikke gennem at tage. Og det er en at være solidarisk. Og selvfølgelig at bruge sin kærlighed, og ikke sin had. Hvem jeg er solidarisk med? Altså, jeg er meget mig selv, tror jeg. Jeg er egentlig lidt ligeglad med de fattige, sådan set. Det er ikke så meget mig. Altså, andre folk, der har succes, som folk, de egentlig er onde imod. Det der med, at de ikke... Jalousi, det synes jeg, det er noget af det værste, for eksempel. At man ikke godt kan klappe ham på skulderen, der lige har tjent 2 millioner, fordi han har været dygtig. Dem er jeg nok solidarisk med. Dem, hvor det kører godt for. Og det synes jeg, det er fedt. Solidarisk er jo sådan et
ligesom et subjektivt fænomen, fordi altså, man kan sige, jeg vil jo gerne have, at alle dyr og alle mennesker har det så godt som muligt. Men hvem føler jeg ligesom er mine brødre, hvis man skal forstå det på den måde? Så dem, jeg føler broderskab med, det er iværksættere. Og det er folk, som gør ligesom vikingerne, sejler ud i små både, og det har ikke noget vejrudsigt, og ikke noget søkort, og så går de bare ud og eksperimenterer med nogle ting, og ser om det lykkes. Jeg elsker at være sammen med de mennesker, jeg synes, de er så positive og sjove, og meget ofte lykkelige. Og de arbejder sig helt ud, en gang med dem, så får de en ordentlig en over nakken, og en gang med dem, så er de succes. Det er mine brødre, hvis jeg skal sige noget. Dem, der ikke har det godt, tror jeg faktisk. De der ikke har noget arbejde, og der kommer hjem og rigtig gerne vil et eller andet. Og nok også min familie, altså hvem er ikke det? Vi er jo også mere solidariske over for dem, der er tættest på os. Og det skal vi også være. Vi skal bare være bevidste om, at det er alle andre også. Og så er der sådan set ikke noget i vejen med det. Så jeg kan godt have respekt for bjørnemoren, der slår en mand ihjel, fordi han kommer for tæt på. Men jeg vil stadigvæk prøve at redde manden. Også selvom at jeg selvfølgelig godt kan forstå hende. Og det er lidt det samme med mennesker. Jeg kan godt forstå, hvis nogen er mere solidariske over for deres børn end for andres børn. Og det skulle da også gerne være sådan. Det ville være mærkeligt andet. Jamen, der er med min familie. Men når jeg siger familie, så dækker det også venner. Og det dækker andre veteraner. Fordi familie for mig er ikke kun af blodet. Familie rækker langt ud over det. Og nok især de veteraner, som jeg har været udsendt sammen med. Men også veteraner, jeg ikke har været udsendt sammen med. Vi har bare et eller andet bånd, som vi er meget solidariske med hinanden. Så de er også min familie, kan man sige. Vi holder sammen. Det er sgu et svært spørgsmål. Jeg er solidarisk med rigtig, rigtig mange mennesker. Jeg vil sige, at jeg på et meget basalt plan er solidarisk med mennesket, med menneskeheden. Jeg tror, jeg er solidarisk med, det vil jeg i hvert fald gerne være, med dem, som har mest brug for det. Og det, ja. Og jeg vil meget gerne være solidarisk med dem, som rundt omkring i hele verden kæmper utrætteligt og passioneret for at lave en bedre balance i den her verden. Ja, altså hvem er jeg solidarisk med? Jeg tror egentlig, man er nødt til at skelne mellem, hvem er man solidarisk med, og hvem føler man sig solidarisk med. Fordi hvis man er solidarisk med nogen, skal det jo sådan set omsættes i handling. Man kan jo godt gå rundt og føle sig solidarisk med nogen, der er undertrykte, udsat for uretfærdigheder, udsatte, uden egen skyld, uden at det har nogen konsekvenser. Man føler sig solidarisk, men man gør ikke noget. Man føler sig god, men det har ingen synlige konsekvenser. Og jeg tror sådan set, at jeg som de fleste moderne mennesker mere føler mig solidarisk, end jeg er solidarisk.